Julian Jakobsen, allerførst velkommen tilbage. Hvordan var det at spille kamp igen? Tak. Det var skønt. Det var fedt at komme tilbage og være en del af holdet og mærke stemningen på bænken. Jeg glæder mig til. Og nu blev det sådan en kamp her i Champions Hockey League, du lavede comeback i. Hvordan har overvejelserne været op til den her kamp, også i forhold til den skade? Om det, på et eller andet tidspunkt, så skulle jeg ligesom i gang. Det er gået genoptræningen, og træningen generelt er gået rigtig godt. På et eller andet tidspunkt skulle vi i kamp. Og jeg synes egentlig, det var et godt tidspunkt oven på en 4,5-5 ugers træning på is i større eller mindre grad. Så det var sådan lidt det naturlige, og jeg synes egentlig også generelt, hvad skal man sige, kroppen havde det egentlig fornuftigt. Nu glæder mig lidt til, når jeg vågner op i morgen, eller det gør jeg nok ikke, hvordan den har det her torsdag og fredag. Det er sådan lidt alfa og omega for at få det videre forløb også. Ja, for det er jo det næste spørgsmål. Altså, hvordan har du det lige nu, og så venter der jo en vigtig kamp i Herning fredag? Jamen lige nu har jeg det godt. Ligesom alle andre, når man gør noget nyt, så er der ting, der bliver både stive og ømme. Og det har jeg da også lidt nu, og så må vi se, når jeg bliver kold, og i morgen, som sagt, hvordan det så går. Men generelt synes jeg egentlig, at hvad skal man sige, i forhold til det, jeg har været skadet med, så synes jeg egentlig, at jeg kom fint igennem kampen. Og en forventning om, at du er klar fredag? Ja, det håber jeg da helt sikkert. Julian, kampen i dag, det er Champions Hockey League. I taber med 6-4. Kan man sige, at der er effektiviteten til forskel i dag? For jeg synes jo, I er rigtig godt med den her hockeykamp. Ja, helt enig. Men det er jo de der foretegn med, at vi møder nogle lidt, måske nogle lidt kloge, og Isak spiller med lidt mere tålmodighed i spillet, og det synes jeg også, vi ser i dag. Anden periode har vi jo egentlig stort set alt spillet, og det viser vi lige. Men så bliver vi sådan lidt utålmodige, slår en lidt halvskidt pasning, stillestående, og det går den anden vej 2-1, eller 3-2, eller hvad det var, eller 4-2, tror jeg det var. Og det er jo bare sådan nogle ting, vi skal lære af. Det er sådan noget, man ikke må sådan nogle hold her. Men skøjteløber er ikke i tvivl om, vi vil være helt med, og til dels nok også mange gange hurtigere. Men forskellen ligger i det der med at lige komme sammen og tænke ishockey på en lidt anden måde, synes jeg. Og det forskellen gør i dag. Viser det også noget om jeres niveau, fordi når man som dansk hold træder ind i sådan en turnering her og møder de modstandere, I møder, så kan man godt få en på hatten, men det får I jo egentlig heller ikke i dag. Altså, viser det, at I har hævet jeres niveau også, når man kigger på Champions Hockey League? Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi har haft et godt hold i nogle år nu. Jeg synes egentlig også, at både på og uden for banen, stemningen bliver bedre og bedre. Og det tror jeg også, de nye mærker. Så synes jeg, at vi har fået nogle, nu har jeg siddet uden for nogle rigtig dygtige ishockeyspillere ind, der hver især kan bidrage med deres, og det er med til at gøre holdet endnu bedre. Og jeg er godt klar over, hvor gode vi er, og det synes jeg også, vi har vist, både i ligaen, men også i de her Champions League-kampe. Jeg synes jo, at I har et hold, der udgør 4 kæder, det er jeg godt klar over, men Julian Jakobsen i 4. kæde, det er sjældent, vi ser det. Jamen, det er jo... Det må være dejligt at være træner i hvert fald, og have nogle, jeg ved ikke, om man kan kalde det luksusproblemer, men det er fedt at være på et hold, hvor det er bredt, og alle kan bidrage, og man, hvad skal man sige, vi er ikke afhængige af, at vi skal bruge den eller den, der er ikke nogen, der er uundværlige, og vi vil selvfølgelig gerne have alle med, men jeg synes jo, under starten på sæsonen også, hvor Pio var ude med karantæne og særet, var skadet, at jamen, der er bare en anden, der kan tage over på det arbejde, og det er fedt at se. Velkommen tilbage. Mange tak.